Dags alle sammen, og velkommen til dette med matematik. I dag så skal jeg vise jer, hvordan man regner 65 gange 23. Så først så vil jeg tage 65 her, og på grund af 5 går op i 10, så kan jeg det. Efter det, så tager jeg 23, på 3 ikke går op i 10, så tager jeg kun 20. Og så ganger jeg det med hinanden. Og på grund af 20, jeg kan godt tage det her 0, kan I se 0 her, og putte herop. Så det bliver 3, 5, 0 gange 2. Det regner jeg så ud, det bliver så til 1300. Så det er altid lækkert. Efter det, så har vi 65 gange 3, og nu har vi jo mit tredje æg. Det bliver 195, og det bliver 195. Og så tager vi bare de to tal plusser med hinanden, så får vi svaret til dette matematikspørgsmål. 9, 5, nå. Tak fordi I så med. Nu finder I min lommeregner frem, og så finder I ud om det er rigtigt. Nå, lad os lige regne. Lad os lige finde ud af, om det faktisk er helt rigtigt det her. Så 65 gange 23.